vil jeg få lov til å ønske velkommen til en ny episode av Østlandssamarbeidets Europa-kafé. Jeg heter Jon Petter Arntzen. Jeg sekretariatsleder i Østlandssamarbeidet, og jeg skal lede dagens sending. I dag så skal vi snakke om den viktige transportkorridoren mellom Oslo og Hamburg. Og jeg har gleden av å ha med meg Thomas Becker, som administrerende direktør i String. Velkommen hit. Takk. Ja, Thomas. String. Det ikke alle som vet hva String for noe. Nei. Kan du si hva String, hvem String, og så videre? String en samarbeidsorganisasjon mellom 8 regioner og 5 byer. Mellom Oslo og Hamburg. De har slået sig sammen i en organisasjon for å fremme forskjellige politiske dagsordner. Og det det String Og vi sitter i et sekretariat i København, og vi arbeider først og fremmest med grøn vækst og infrastruktur på vegne af vores medlemmer. Oslo et stolt medlem af String, og det Viken også, Viken Fylkeskommune. Kan du sige lidt om, hvad String har fået til så langt? Ja, String-samarbejdet startede som et samarbejde, der skulle fremme bygningen af Femern-forbindelsen. Verdens længste togtunnel, tog- og biltunnel, som lige nu ved at blive bygget mellem Rødby og Puttgarden, altså mellem Danmark og Tyskland. Og det en fast forbindelse mellem de to lande. Og String-samarbejdet blev oprindeligt etableret for, at der skulle træffes en beslutning om bygningen af Femern. Den havde nemlig været undervejs i 20 år, uden at man kunne tage beslutning. Og jeg vil ikke sige, at det var String, der fik det til at ske, men vi har jo medvirket givetvis til, at beslutningen endelig blev taget i 2018 eller 19, tror jeg det var. 19 blev den taget endelig, og det er jo en beslutning, der har, hvad skal man sige, den er jo ganske særlig, fordi det er Danmark, der bygger, det er Danmark, der udfører, det er Danmark, der betaler. Vi skal komme lidt tilbage til til at snakke om Femern-forbindelsen. Men lidt et spørgsmål til om String. Hvorfor er det vigtigt, at byer og regioner jobber med denne type infrastrukturspørgsmål? Hvorfor overlader ikke bare det til nationale myndigheder? Ja, det kan man spørge sig om. Ja. det kan man spørge sig om. Skal vi sige det sådan, at hvis et land skal hvis et land skal stå alene med hele dets infrastruktur og transportpolitik, så vil det ofte være en afvejning af forskellige hensyn. Mm. Og der er noget udkantsproblematik. Det har du også rigtig meget af i Norge. Mm. Og der er noget industriproblemstilling, og der er forskellige demografiske problemstillinger, som gør, at en nation måske ikke altid træffer den beslutning, der den rigtige. Oh, måske. Og de medlemmer, vi har i String, det har de ikke lyst til at finde sig i. De siger, at hvis der er en energisk atmosfære, for eksempel rundt om Øresundsforbindelsen og Øresund, så kan vi ikke sidde og vente 40 år på, at DSB prioriterer en ny fast forbindelse over Øresund. Vi er jo nødt til at være der, når kunderne er der, om man så må sige. Og derfor tror jeg, at mange byer og regioner har det synspunkt, at de er nødt til at tage sagen mere i egen hånd. Ja, så det går lidt raskere, og processen det skal gå stærkere. Ja. Det skal gå stærkere, der skal hurtigere beslutningsprocedurer. Man skal vise fordelene ved at gøre forskellige ting meget tydeligere. Og det er ikke fordi, man skal passe på med at kritisere altså de mennesker, der sidder i jernbanedirektoratet i Norge, og hvor de sidder forskellige steder. De gør jo et udmærket job, men de har en national planlægningsforpligtelse, hvor du som regional spiller kan være meget mere fribytter og gå rent efter bolden. Og det er vel det, som vores medlemmer ser som en fordel. Som en fordel for os. Det er klart, den endelige tilladelse til at bygge ting, den skal jo gives af de nationale myndigheder. Men i gamle dage,
der var det alene nationale myndigheder, der prioriterede og finansierede infrastrukturprojekter. Sådan er det jo ikke mere. Altså, mange gange skal du selv finde finansieringen. Tag Femern. Og det skal vi snakke om nå, nu. Nå, ja. Nu skal vi snakke om Femern Belt. Ja. Femern Belt er noe som ikke alle i Norge har hørt om. Ja. Men det skal bygges nå en stor undersjøisk forbindelse mellom Danmark og Tyskland. Kan du si litt om denne forbindelsen, og hva slags dimensjoner er det vi egentlig snakker om her? Ja, ja det er et rett stort infrastrukturprosjekt. Det kommer nok til å ende på, ja, lige nu sier de 50-50 milliarder danske kroner. Og det er på norsk? Det er på norsk 70 milliarder. Det tror jeg ikke holder. Jeg tror, det blir mere. Men du ved, sådan noget har det med at stige og stige og stige. Det er altså en landfast forbindelse i form af en tunnel fra Rødby i det sydlige Sjælland og til Puttgarden, eller lige uden for Puttgarden i Slesvig-Holsten. Der, hvor man i gamle dage sejlede færge, der bygger man nu en tunnel, graver en tunnel. Og den bliver gravet på den måde, at man lægger tunnelelementer ned. Altså man støber tunnelelementer op på land, så transporterer man dem ud, så graver man op, og så lægger man dem ned og sænker dem, og så dækker man over. Det er sådan, den bliver bygget. Og det er meget fascinerende, når de sænker dem ned, så er det med en fejlmargen på 1-2 mm. Og det er ikke noget, jeg står og bilder dig ind her. Altså når du sænker sådan et tunnelelement, som vejer flere tusind ton, så sidder det lige i skabet. Meget fascinerende byggeri. Men dette prosjektet, jeg forstår at dette oppleves å være et viktig prosjekt, men har det også en stor samfunnsøkonomisk nytte, og kan du si litt om klimaeffekten av det prosjektet, av det byggingen av den tunnelen? Ja, det, altså, all infrastruktur har jo en negativ klimaeffekt her og nu, men projektet skulle jo meget gerne på lang sigt give en betydelig bedre klimaeffekt, fordi for eksempel el alternative fuels biler, de kommer til at kunne køre for 30% af prisen, som konventionelle biler skal betale, for eksempel. Og det gælder også lastbiler, altså hydrogenlastbiler kan køre over eller under, må det være, betydeligt billigere. Togtransport med gods kommer også til at få favorable, hvis de er eldrevne, hvis de er elektriske, så får de også på en meget favorabel pris. Vi kan vel også sige, at i dag kører rigtig meget af importen op igennem til Sverige og til Norge, altså ned fra kontinentet, kører gennem Jylland, som er 200 kilometer mere. Så det er jo klart, at den har jo en betydelig større CO2-effekt, at du skal have den omvej. Der ligger en konkret besparelse også der. Og så må man vel også sige, at det skulle meget gerne føre til et boom for samfundsøkonomien i det sydlige Sverige, på Sjælland og også for Norge. Det skal vi komme lidt tilbage til senere i samtalen, Thomas. Ja. Men jeg har fått med meg at det også har vært litt motstand mot fra miljøorganisasjonene krav til dette prosjektet. Hva er grunnen til det egentlig? Ja, hvis jeg nu skal sige den pæne version, så er det jo, at der er i Tyskland en meget stærk miljøbevægelse, en grøn bevægelse, som grundlæggende mener, at de her store megalomaniske projekter, altså infrastrukturprojekter, at de har for stor en negativ effekt i forhold til den positive effekt. De mener jo også, at faunaen, biotopen, biodiversiteten i området vil blive skadet osv. osv. Og de mener jo formentlig rigtigt, at det vil øge trafikken op til broen på den streg. Og hvis man, altså, der er lavet masser af environmental impact assessments, og alle, også deres egne, viser tydeligt, at på sigt bliver det en forbedring af miljøet, hvis man holder det op mod alternativet. Men det er klart, at her og nu har det nogle effekter, som de er kede af. Det andet
og så er vi nu over i den mere kuriøse side af sagen, det er, at der, hvor broen kommer i land, det er den ø, der hedder Femern i Tyskland. Det er en tysk ø. Og Femern er et meget, meget attraktivt sted for rige mennesker fra Hamburg. Og jeg kan garantere dig for, at der bor de første 200 partnere i de største advokatkontorer i Hamburg. De har sommerhus på Femern. Mm. Så de er dygtige til at klage. De er meget ressourcestærke. Mm. Og det hænger nok også lidt sammen med det, den massive modstand, vi har set. Men Thomas, nu er beslutningen taget. Ja. Femern Belt-forbindelsen skal bygges. Bygges. Ja. Kan du si litt om hva slags effekt, hva slags konsekvenser dette vil ha, både lokalt i dette området, men også for Skandinavien og for Norge, at denne forbindelsen skal stå ferdig i 2029? Ja, det kan jeg. Hvis vi nu starter oppe, så vil jeg sige, at det er en forbedring for Norge af Norges vej til kontinentet. Det er der ingen tvivl om. Der er ingen tvivl om, at det bliver lettere for norske varer, eksportvarer og person, altså transport, at komme fra Oslo og til kontinentet via tog, bil, hvad det nu måtte være. Altså, det er der ingen tvivl om. Og det er klart, at som vi hørte i dag i Stortinget, så var der en, der sagde, at Norge skal passe lidt på, eller Oslo skal passe lidt på med ikke at blive en blindtarm. Altså ikke at blive sat af den internationale konkurrence, fordi tog, i hvert fald for gods, det er fremtiden. Fremtiden ligger ikke i lastbiler. Den ligger i når det drejer sig om transport af gods. Det vil være en forbedring, forudsat at nordmændene også er med på at forbedre togfaciliteterne fra Oslo til Göteborg, fordi det er en brist i dag. Der er ensporet, det tager alt for langt. Ja, og liksom, jeg tænker for næringslivet, men også for næringslivet både i området, men også for næringslivet i vår del av Skandinavien. Tag noget som fisk, som I eksporterer rigtig meget af, og som I i dag eksporterer på fly mange gange, eller på skib. Det er ikke særlig godt. Altså, det er klart, at jeres fiskeindustri, de er meget interesserede i den her bane. De vil også gerne have udbygget jernbanen mellem Oslo og Göteborg, fordi de ser det som en mulighed. Så, ja, en frossen fisk har det ganske travlt for at komme til slutbrukeren. Præcis. Frossen fisk er sindssygt vigtigt. Så det er jo klart, at altså, Femern er en meget, meget vigtig brik næringslivsmæssigt for Norge. Det er det altså for at få varerne ud til kontinentet. Og hvis du skal sige lokalt, der er jo den fare, at Femern-området, altså Nordtyskland og det sydlige Sjælland, ender som sådan en Dover-Calais-forbindelse, hvor bare kører igennem, og der sker ingenting. Og det gør vi rigtig meget for, at det ikke skal ske. Altså, vi laver investeringsplaner. String arbejder også med det spørgsmål. Altså, hvordan får man fordelene ud af, at man nu ligger meget, meget centralt transportmæssigt? Hvordan får man erhvervslivet til at etablere virksomheder der? Det er ikke særlig nemt, fordi både det sydlige Sjælland og det nordlige Tyskland, det er lavvækstområder. Der er ikke særlig meget kvalificeret arbejdskraft. Der er ikke noget miljø, altså erhvervsmæssigt miljø, i nogen nævneværdig grad. Og det er noget, man skal kæmpe med og arbejde for, og man skal tage politiske beslutninger, man skal tage økonomiske beslutninger. Det arbejdes der intenst med, sådan så vi undgår en såkaldt Dover-Calais-model. Men altså, igen, den her forbindelse, det kan være en game changer for hele vejen op, også længere op end Oslo. Det, jeg tror, det kommer til at betyde enormt meget. Desværre er hverken danske politikere, svenske politikere eller norske politikere, de er ikke rigtig forberedt. Altså, de er ikke helt klar over, hvad det her kommer til at betyde. Nej. Så det arbejdes der på. Det er veldig interessant. Jeg har været lidt inde på, at den strækning fra videre nordover mellem Göteborg og videre op mod Oslo,
kan du si litt om String er opptatt av dette, så hva egentlig problemstillingen, hva egentlig det store problemet med jernbaneforbindelsen mellom Oslo og Göteborg? Dette vet jeg, du har jo sterke meninger om. Ja, ja, men den er jo gammeldags. At visse steder er den på, kører den på et spor. Hvis du skal transportere gods fra Oslo til fra Göteborg, som er Norges største havn. Göteborg er Norges største industrihavn. Og vigtigste, hvis du skal transportere gods ja, fra det ene til det andet, så tager det op til 5,5 timer. På lastbil tager det 2 timer og 3 kvarter, 3 timer. Altså, tid for godstransport er afgørende. Al godstransport overalt i verden. Det er ikke kun her. Så det siger jo sig selv, men endnu værre. Der kan ikke, vi kan ikke blive ved med at køre 2.500 diesellastbiler over Svinesundbroen hver dag. Det holder simpelthen ikke i byretten. Altså, det kan godt være, at man tror, at det kan man bare blive ved med og så videre. Nej, det kommer ikke til at ske. Det vil blive udfaset. Så kommer der nogle hydrogenlastbiler, måske. Det vil kunne tage noget. Men gods skal over på tog i Europa. EU har vel sagt, at EU, 95% skal over på tog i 2035. Ja, i deres hvide papir sagt, at i 2035 skal 95% af alt gods, altså langtursgods, transporteres på tog i EU. Det er en kæmpe udbygning. Det er en kæmpe, det er en monsterudbygning. Det er en kæmpe investering, som vi er nødt til at gøre, som alle lande skal gøre. Og Norge er selvfølgelig nødt til at tage deres del af investeringen. Men da tenker jeg at klima og miljø er jo kjempeviktig nå. Blir ja. Ikke det på en måte liksom en får du ikke veldig drahjelp for å få realisert et sånt prosjekt som dette, fordi at det er så stort fokus på det? Men da blir spørsmålet, dette har jo vært snakket om i 10 år, i 20 år, i 30 år. Hvorfor har ingenting skjedd frem til i dag? Hvorfor er det liksom tilbake til square zero på en måte? Der er mange regionale og lokale interesser, der strides i Norge. Det er min analyse, det er der også i Danmark og Sverige. Men det er der især i Norge. Og hvad skal man sige, de tyndest befolkede områder har lidt en tendens til at være meget, meget dygtige til at påpege deres behov. Hvorimod de meget tungt befolkede områder, altså der, hvor der rent faktisk foregår produktion, der hvor der rent faktisk foregår egentlig erhvervsudvikling, de er meget dårlige til at tale deres egen sag. Det har der forskellige grunde til, og der er også i parlamentet, der er nogle midterstemmer, der sidder der og kan gå den ene eller den anden vej, dem skal du have fat i, og det er ofte sådan nogle, der arbejder med udkantsproblemstillinger. Resultatet er imidlertid, at det ikke er altid de rigtige ting, der bliver prioriteret. Altså, det vil sige, investeringen falder ikke altid der, hvor der rigtig er et behov. Og det gælder altså ofte i Norden, i alle nordiske lande. Det er ikke kun i Norge. Men jeg synes, den her jernbane, både i Sverige og i Norge, lider under, at dem, der sidder i regeringen, de ser ikke rigtig noget behov. Nej, og det jeg lurer er lidt på, hvad er det egentlig helt konkret, som må gjøres nu? Og kan egentlig sitte med nøkkelen for at liksom komme videre med dette vigtige arbejde? For mig at se, så kommer den norske og den svenske stat aldrig til at komme med 40-50 millioner norske kroner sådan på en check til at sætte det her i gang. Det kommer ikke til at ske. Altså, der er for stor konkurrence med de nationale infrastrukturmidler. Der er mennesker, der har brug for det mere. Jeg tror, det er, at man skal gå efter en privat finansiering, helt klart. Man skal lave en privat finansieringsmodel, hvor staten måske har den rolle, at staten kautionerer for et lån. Ligesom man har gjort på Femern, ligesom man har gjort på Øresundsforbindelsen. Altså, den eneste rolle, staten har, er at give en lille bidrag til en lidt billigere rente, men ellers er det helt kommercielt. Fordi det tror jeg er vejen, og dermed tror jeg, at man skal engagere et hold af private investorer, entreprenører,
byggeforetagende banker, og så simpelthen få dem til at stille forslaget om, her er, vi kan betale, vi kan bygge, vi kan gøre, what's not to like. Altså, vi bliver nødt til at rykke dagsordenen ind på bordet af politikerne og sige, lad være med at sige, at det ikke kan lade sig gøre. Lad være med at sige, at det ikke kan lade sig gøre at betale, for det kan det. Her er planen. Altså, jeg tror, du er nødt til at tænke sådan. Du kan ikke sidde og vente på, at jernbanedirektoratet kommer til at prioritere det her i konkurrence med alle mulige andre ting, og det samme i Sverige. Det er det tryk. Og så har du jo store virksomheder, både i Norge og Sverige, som vil det her. Altså, som skal bruge banen. Ikke kun som investorer, men altså, de skal bruge den jernbane dagligt. Og de skal jo selvfølgelig også engageres til at presse på. Er der noget, politikere er bange for, så er der arbejdspladser. Altså, nogen, der repræsenterer mange arbejdspladser, dem har de respekt for. Og det er en lang tid, lang livserfaring, at det, der kan du få politikerne i tale, hvis du kommer og siger, jeg repræsenterer en virksomhed, der har 10.000 ansatte. Skal den gå for lidt, eller skal den ikke gå for lidt? Altså, du ved, det er sådan nogle argumenter. Så jeg tror, privat finansiering, men med staten som kautionist. Staterne, de to stater. Og sidst, men ikke mindst, Jon Peter, vi er jo også nødt til at huske på, at det her jo ikke noget, vi senere går og opfinder dig og mig om i vores hjerne, at vi kunne sgu godt tænke os en jernbane her. Denne her strækning er af EU udpeget som en central korridor igennem Europa, helt op til Oslo. Der er pres på fra EU-systemet til, hvorfor har I ikke fået det her færdigt? Vi vil gerne have, at Europa skal forbindes. Jeg ved godt, Norge desværre ikke er med i EU. Jeg håber snart, I bliver medlemmer. Men altså, selvfølgelig er I også påvirket af, hvad Europakommissionen og rådet mener. Og det er, at denne her strækning er udpeget som en meget central strækning for den europæiske infrastruktur. Altså som meget central instrument for, at Europa skal blive skal kunne kommunikere med hinanden, skal kunne bevæge sig rundt af varernes fri bevægelighed og alt det her. Jeg har jo snakket flere gange med Pat Cox, som er koordinator for ScanMed-korridoren, og han sier jo, Norge og Sverige må bare bli enige om å gjøre dette, så kommer EU til oss å backe dette prosjektet. Ja, helt sikkert. Og da blir mitt spørsmål, og da vi litt tilbake til det der vi startet med String, som en organisasjon som har med regioner og byer. Ja. Hva kan regionene og byene gjøre akkurat i forhold til dette med Oslo-Göteborg-forbindelsen for å, liksom, å pushe det over det siste skrittet framfor for å få framgang i det arbeidet? Altså, vi har jo talt om det et par gange. Vi har talt om det i dag i Stortinget. Jeg synes jo, at en af de ting, som regionerne og byerne, altså kommunerne og regionerne i det her område, bør gøre, det er at samle nogle store aktører. Ja, vi taler om for eksempel Bring. Det vil være helt naturligt et kæmpe transportforetagende. Bruger af sådan en strækning. Vi kan tale om Volvo, vi kan tale om Scania, vi kan tale om, Alstom, som er stærkt repræsenteret her i Norge, og som kan bygge togbaner. Jeg tror simpelthen, man er nødt til, at fra politisk side, regionalpolitisk og kommunalpolitisk, at tage ejerskab politisk, for at sætte sig sammen og sige, hvad skal der til, kære venner, for at I laver en plan for, hvordan det her kan bygges? Fordi det er jo sådan med erhvervslivet, at hvis de ser politikere, så kommer de. Det kan de godt lide, fordi politikere tager beslutninger, og så får man en investeringsplatform, så er man sikker. Og så det værste, du kan gøre med erhvervslivet, det er usikre rammer. Men hvis man forestillede sig, at borgmesteren i Oslo satte sig for bordenden sammen med borgmesteren i Göteborg og sagde, nu vil vi kraftedme have det her, og nu laver vi altså en fuldstændig plan med erhvervslivet for, hvordan det her skal gøres. Og så kaster vi den op på bordet til de to regeringer og siger, værsgo,
what's not to like her, så tror jeg, det vil betyde noget. Så tror jeg, det vil være en game changer i den politiske dagsorden. Du skjønner at du har en plan, Thomas, for hvordan dette skal gjøres. Det ja, men, det... men spørsmålet mitt nå, skal du få lov til å kikke litt inn i krystallkula? Ja. På nettsiden til String så står det at 97% av trafikken mellom Oslo og Göteborg går med bil. Ja. Hvilket årstall er mer enn halvparten av, av godstransporten på den strekningen på tog? Ja, altså hvis man nu sagde, at man inden for et år til halvandet kunne træffe en beslutning om, at nu laver vi ikke konsortiumet, men selve, nu beslutter vi, hvor de forskellige dele skal gå, og så går der et år til, så er vi 2,5 år fra nu, så tager du en beslutning, og så går du i gang med at bygge, så vil jeg tro, at nogle etapper kan være klar allerede om 10 år. Altså en etappevis, ja. Strækningsvis ja. Utbygging, ja. Ikke alt på en gang? Nej, det tror jeg ikke på, fordi det er et spørgsmål om, at der er også nogle lokale interesser, især på den norske side, hvor du skal have udbygget nogle banelæmer før nogle andre. Men det vil allerede betyde meget, hvis den norske side var færdig. Altså så bliver det umuligt for svenskerne at sige nej. Og omvendt, hvis svenskerne gør sig færdige, så vil det blive umuligt for nordmændene at sige nej. Det siger jeg også til politikerne. Men jeg tror etapevis på den måde, at man måske siger, vi strækker projektet over, måske kunne vi gøre det på 7 år, men så strækker vi det til 10. Og så får vi en mindre økonomisk belastning af det norske og det svenske statsbudget. Fordi når du kautionerer, så har du jo faktisk disponeret de penge. Selvom der ikke er nogen fare ved en kaution, det er ligesom hvis du kautionerer for din nabo for 1 million, så kan du ikke bruge den million, mens du er under kautionen. Vel? Og det samme gælder jo staterne. Så det belaster jo statsbudgettet. Og hvis man gør det i 3 etapper, så belaster det statsbudgettet meget mindre. Flott. Vi skal begynne å gå inn for landing, Thomas, men før vi avslutter, så ja. Vil jeg gjerne få deg til å si litt om hva du opplevde på Stortinget i dag. Du møtte jo mange sentrale stortingsrepresentanter, ja. Du møtte borgermesteren eller byrådsleder ja. I Oslo ja. Ja. Og fylkestadsleder i Viken. Ja. Du styrka i troen etter denne dagen på at vi er nærmere i løsning? Og du styrka i troen på at Norge faktisk velger å koble seg på det nettverket som nå er ferd med å vokse fram i Nord-Europa? Ja, det er jeg. Det er jeg. Jeg er i det rum i dag, og det var lidt, der var mange convinced, the already convinced, men der var også nogen, som ikke var convinced. Jeg er ret sikker på, at lige nu, og det er klart, alting betyder noget, energikrisen, Ukraine, altså man vil gerne have sikker infrastruktur nu. Man vil ikke være afhængig af kinesiske batterier måske, eller altså, du ved, der er masser af ting, der går i gang. Jeg tror, den politiske atmosfære lige nu er bedre, end den var før. Det er det ene. Det andet, jeg må konstatere, det er, at man også i den forsamling, vi var i dag, ikke rigtig kan se værktøjet. Ikke rigtig kan se, hvordan får vi lavet den der game changer, så vi får truffet beslutningen i de 2 parlamenter? Hvordan lægger vi så meget pres ind på politisk pres, at de simpelthen ikke kan stå imod? Og der synes jeg, vi udviklede nogle forslag, som måske kunne bære det. Og i hvert fald var jo, jeg kan bedre lide ordet borgmester, borgernes mester, det kan jeg godt lide, ikke? En styrerådsmedlem eller med. Altså, det er ikke sådan rigtigt. Borgmesteren i Oslo, som er en dygtig politiker i øvrigt, han fangede jo den. Altså, han kunne jo godt se, sådan som min opfattelse var, at jeres regionale og kommunale politikere, de er jo nødt til at våge noget politisk kapital på det her. De kan ikke bare sidde safe og sige, det er regeringens skyld, og der sker ikke noget. Altså, de er jo nødt til at gå ud. Det koster.
Og så må man våge pelsen, og så kan det være, at man taber. Men det kan også være, at man vinder. Og det tror jeg, det tror jeg var ret tydeligt i dag for flere af dem. Og så den sidste ting, jeg vil sige, det er, og altså, de kommuner, der ligger nede ved den svenske grænse, Sarpsborg, Halden og Foss, og jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Frederiksdal. Ja. Altså, de har også en lektie, de skal lave. Fordi de er nødt til at stå meget stærkere, og de er nødt til at være meget mere militante over for den norske regering. Altså, de er nødt til, og jeg ved godt, at nogle af dem er i samme parti, og, men altså, det må de jo bare lægge til side, og så sige, nu er vi i en lokal interessefære. Og altså, hvis man kommer ned og taler med dem, så får man jo ikke ét svar. Man får alle mulige forskellige svar, som altid er tilpasset deres lille lokale. Og så er det meget nemt at spille dem af banen. Sådan så, altså, de skal manifestere sig med 5 budskaber, som de kan huske i søvne, som de skal sige hver gang, at der kommer den her diskussion. Og de skal sige det samme alle sammen. Og de skal ligesom insistere meget mere. Men det tager vi også fat i String. Vi har aftalt møde med dem, og så må vi se, om de vil være med. Veldig flott, ja. Thomas. Da gjenstår det egentlig bare å ønske deg og String lykke til med arbeidet for å bygge en bedre forbindelse både mellom Oslo og Göteborg, men også selvfølgelig helt ned til Hamburg. Ja. Dere representerer og jobber for både byer og regioner langs med den aksen, og en viktig jobb, så all mulig lykke og hjelp på reisen. Og tusen takk for at du ville tilbringe litt tid sammen med oss her i den Europa-kaféen. Jeg elsker Norge. Altid. Tak. Okay. Tak for nå. Tak.